Det begyndte egentlig ikke i Bethlehem, og slet ikke juleaften. Det begyndte i det tidlige forår, i en lille by op nordpå, der hed Nazaret. Der boede der en ung pige, hun hed Maria. Hun var forlovet med en tømrersvend, han hed Josef. En dag, da Maria står og bager ude i køkkenet, så sker der noget. Hun får besøg af en engel. Om den havde vinger, det ved jeg ikke, og det tror jeg heller ikke, Maria ved, for hun så den ikke. Men hun var helt sikker på, at den var der. Hun kunne mærke det på lyset. Det fik en anden dybde, et andet skær. Det blev klarere, end det nogensinde før havde været. Og så var der det med døren. Der kom et vindpust, som næsten blæste døren op ind til der, hvor hun var. Og så var der stemmen. Stemmen, som sagde, Maria, du skal blive gravid, og du skal føde et barn. Og det barn, det skal ikke bare være dit barn og Josefs barn. Det barn, det er Guds søn. Det er verdens frelser. Det er Gud selv, der kommer til verden. Maria blev forskrækket. Hun blev bange, men englen sagde, du skal ikke være bange. Og Maria mærkede en glæde. Der gik ikke lang tid, så mærkede hun også noget andet. Hun mærkede, hvordan livet voksede i hende. Et nyt liv tog bolig i hende, voksede i hende. Og glæden boblede, og det bar hende. Hun bar barnet, og det bar hende. Så gik der noget tid, og der gik endnu mere tid. Og så en dag kom Josef, hendes forlovede, hen til hende og sagde, Maria, vi skal til Bethlehem. Til Bethlehem, sagde Maria. Sig mig engang, Josef, har du glemt det her? Og hun pegede på maven. Eller har du glemt, hvor langt der er til Bethlehem? Men du har måske tænkt dig, at vi skal flyve derned. Nej, sagde Josef. De var udgået fra flyvende tæpper henne på markedet. Så vi tager et æsel. Et æsel! Maria, jeg er ked af det. Men kejseren er Rom. Han vil vide, hvor mange mennesker han er kejser for, ud over hele verden. Og derfor har han besluttet, at alle folk skal tælles. Og man skal gå hen til den by, hvor man kommer fra. Og vi kommer jo fra Bethlehem. Og derfor skal vi til Bethlehem for at blive talt. Maria sukkede. Så pakkede hun en madpakke og tog noget vand. Og så red de afsted på æslet. Og de red, og de red, og de red, og de red i mange, mange dage. Og til sidst skulle hun mærke, at nu skulle barnet snart ud. Er vi der ikke snart? Spurgte hun Josef. Og endeligt var de der. Og Josef gik hen til den nærmeste kro, bankede på døren og sagde, er der et værelse? Er der et sted, hvor jeg kan være med min kone? Hun skal snart føde. Men kroværten kastede et vurderende blik først på Josef, så på Maria og så tilbage på Josef igen. Og så tænkte han, de ser ikke ud som om de har penge til, at de kan betale. Jeg må hellere sige, at vi ikke har plads, at alt er optaget. Så har jeg mit på det tørre, er på den sikre side. Så han sagde, alt optaget. Og Josef gik videre til den næste, alt optaget. Og den næste, alt optaget, alt optaget, alt optaget. Ingen havde plads til dem. Og til sidst var Josef desperat, men endeligt var der da en, som forbarmede sig over ham og sagde, I kan låne min stald. Og det var på høje tid. Der midt i hø og halm, og med koen, et æsel, en ged, nogle får, et lam, nogle små mus og en enkelt kat omkring sig, der fødte Maria sin søn, sin og Josefs søn. Og hun svøbte ham i et tæppe, og så lagde hun ham ned i et fodertrug, hvor han kunne sove. Hendes søn, Josefs søn og Guds søn. På en mark i nærheden, der var der nogle hyrder. De lå og passede godt på deres dyr. Natten var helt sort. Den var mørk som fløjl. Men pludseligt, så var det som om himlen flængedes, og lyset vældede ud,
Og natten blev lys som dagen, ja, mørket blev som lyset. Og hyrderne blev forskrækket. Hvad var dog det? En nat, der bliver som dag, og mørke, der bliver som lys. Der var en englesang. Et kor af engle. Den dejligste musik. De lyttede og kunne høre ordene. Ære være Gud i det højeste, og fred på jorden, og Guds velsignelse til et hvert menneske på hele jorden. Og der kom en engel frem og sagde til dem, I skal ikke være bange. Jeg har en god nyhed til jer. I dag er der født en frelser. Gud er kommet til verden. Gud er kommet med alt det, som mennesker ikke kan give sig selv. Liv, håb, tro, en ny begyndelse. Og I får et tegn. Et barn, der er født, som ligger og svøbt i et tæppe, i et fodertro, i en stald, ikke langt herfra. Det barn må vi se, sagde hyrderne til sig selv. Og de drog afsted, og de fandt barnet. Det lå der, svøbt i et tæppe, i et fodertro, med alle dyrene rundt omkring, og Maria og Josef. Og hyrderne fortalte, hvad englen havde fortalt dem om det barn. Ja, det var Guds søn. Gud, der var kommet til verden. Gud, der kom for at give mennesker alt det, vi ikke kan give os selv. Liv, tro, håb, en ny begyndelse. Og hyrderne så barnet, og de sagde tak til Gud. Og hyrderne gik, og englen gik ind i sin himmel, og natten blev igen mørk og sort og fløjlsblød. Og Maria så på Josef, og Josef så på barnet, og de så på hinanden. Og de vidste ikke helt, hvad det her betød. Men ét vidste de. At de havde fået langt mere, end de kunne give sig selv. Og de havde fået endnu langt mere, end de nogensinde havde fortjent. De havde fået liv og håb og ny begyndelse. Og glæden boblede i dem. Og de smilede til hinanden. Gud var kommet til verden. Og sådan er det. Det er det, der sker julenat. At Gud kommer til verden som et lille barn. Og som et barn bringer glæde, bringer liv, bringer en ny begyndelse til sine forældre, sin familie, til dem, der er omkring det. Sådan også med det her barn. Men fordi det her barn ikke kun er Marias og Josefs barn, men Guds søn, så bringer det liv og glæde, en ny begyndelse, tro og håb til alle mennesker, til alle tider og alle steder. Gud er kommet til verden. Det kan vi tro. Det kan vi leve vores liv på. Glædelig jul.